Aarhus fejrer nytår sammen med Per Viking. Åh, oh, gud. Du er Per. Ja. Er her ikke lidt varmt herinde? Varmt? Varmt? Jo, det kan da godt være. Hvorfor det? Men er det ikke synd, hvis isen smelter? Isen? Isen. Nå, is! Ja. Gud, hvor er jeg dum. Jo, selvfølgelig. Jo, nu skal jeg. Nu skal du bare se. Og pas på, det skal gøres med følelse. Jeg har følelse. Pas nu på her, nu skal du se. Er du klar med glassene? Ja, ja. Jamen, så skal du bare se her. Det her, det klarer jeg nemlig. Klar, pas på. Og så siger vi. Tada, tada, tada. Det er nytårsprogram. Var det ikke meningen? Det kan jo ske. Var det direkte? Det kan ske. Det ved man jo ikke, om det var. Sikke dog. Jo, det var flot ramt. Spørgsmålet til jer, det er...